Og hvorfor stoppede du? Okay, hey guys, welcome back to the video. Yes. Oh my god. To slay girly. Oh my god. Okay, så i dag så skal mig og min ven Mads, vi spiller sådan et spagspil. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det er faktisk ret sjovt. Hvorfor laver jeg stemt? Everybody was come. Hvad laver du? Hvad laver du? Anyways, det er sådan et ret chill spil. Det er ret chill spil, så jeg tænkte, at vi bare lige ville spille sådan for sjov skyld, you know? Ja. Wow. Okay. Du er så ligeglad. Du danser bare videre. Nej. Hjælp. Hvorfor bliver jeg ved med at snurre? Jeg kan lige stoppe det. Oh my god. Ej. Hvad laver du? Jeg kan ikke stoppe, jeg mener det. Jeg kan ikke sige stop. Oh my god, seriøst, bare rejse dig op. Sådan her. Bam. Anyway. Hvis I synes, Mads, han lyder sådan lidt mærkeligt, så er det fordi, han er på telefonen lige nu, fordi at... I don't know. Anyway. I'm leaving you. Jeg går herover i stedet for, at der er meget hyggeligt over i den her. Oh my god, det er Rose. Oh my god, det er simpelthen fra Titanic. Ej, vi har lige set Titanic i skolen, ikke? Og den er sådan sygt emotional, så jeg var nødt til at gå ud. Hvorfor står du og klapper? Jeg prøver sådan at have sådan en emotional øjeblik. Oh my god, det bliver så det ligner en svømmer. Foran lidt. Se, Mads, det ligner en svømmer. Oh my god. Anyways, det ligner en svømmer. Oh my god. Nej, jeg flyver. Jeg er Superman. Det skal ligne, at jeg er en Sorry, hvis jeg hørte en bip eller noget. Det var fordi en af mine andre venner ringede lige til mig. I ved alle sammen, en pige, jeg lavede en video om. Anyways. Ja, kom, vi går i et andet rum. Fordi... I kan nok godt se det, men jeg gider ikke. Det ligner, jeg venter min rum. Nej, jeg skal ikke den her. Jeg skal ikke den der. Men hvis I ikke har set det, så matcher vi outfits. Jeg kan lige vise det herinde. Oh my god. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Det kan jeg vise til sidste videoen. Jeg skal lige se, hvad jeg kan få af mad. Der er sådan nogle mega gode ting ved det her. Green tea. Oh my god. Hvad er det her? Jeg troede... Oh my god, det er ikke meget. Anyways. Man har sådan en telefon og sådan noget. Jeg synes, det er ret sjovt. Hvad er det her? Hell no. Der er ikke rigtig nogen her. Mads, hvor er du henne? Oh my god. Oh my god, bro. Hvad er det, du har gang i? Anyways, jeg vil gerne op på den næste etage. Nej. Løb. Okay, kom før, Mads. Jeg sætter mig lige her, fordi det er en meget smuk sofa. Jeg elsker sofaer. Du er bare lidt lonely derhenne. Du er så forvirret. Ved du godt, hvor jeg er henne? Kan du godt se, hvor jeg er henne? Det kunne godt følge mig. Jeg troede ikke, du kunne se, hvor jeg var henne. Jo. Bare lige så I ved det, mig og Mads, vi er besties. Og ikke mere og ikke mindre. Hvad er det? Er det en vingummi-bams? Wow. Oh my god. Hvad? Jeg slog lige med en rigtig... Jeg slog i virkeligheden, så slog jeg lige hurtigt med fingeren i mit bord. Anyways, jeg har spillet det her på gange, og jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt. Men det var irriterende, man kan nemlig ikke bruge dem her. Men jeg skal lige have mig et æg. Det er altid vigtigt. Bam! Men jeg står sådan og piller det. Det er ret sjovt, eller det lyder forkert. Anyways. Se, når man lige har pillet det her, så kan man spise det. Så er man normalt med. Jeg går hen i saunaen. Nej, det her det er ikke en sauna, det der over saunaen. Det her det er sådan en kulde noget. Oh my god, dem her har jeg også på mit badeværelse. Oh my god. Hvor blev du af? Var det dit hoved, der kom her? Er jeg dum?
Hvor var du henne? Hvor var du henne? Jeg var op der på den dør derovre. Oh my god. Du må ikke sidde det her, der jeg sidder. Oh my god, bro. Vi spillede det her faktisk lidt før, og Mads han satte sig sådan han satte mig ved siden af mig. Så rykkede jeg sådan lidt over, og så rykkede han lokale bagefter. Anyways. Jeg går over i det andet lokale uden dig, Mads. I'm leaving, og jeg vender aldrig tilbage. Nå, nu går jeg i det nye lokale. Der er sådan nye lokale, der er sådan mega mange sjove lokaler herinde. Det her det er det næstvarmeste lokale. Det her det er et eller andet. Jeg kan ikke helt se det. Der. Anyways. Man får penge, når man sidder inde i de her rum i sådan lidt tid. Hvis I kigger ned på mine penge. Jeg ved ikke helt, om jeg kan få den endnu. Prøv at oh my god. Kan du fortælle mig, hvad det her er? For det ligner mere bare sådan en stak penge, eller... Mads, hvad er det her? Jeg købte den som en green towel. Det her, det er til... Men hvad er det her? Man kan godt prøv at se. Det er lidt mere sådan en grøn sukkerknald. Kig ned på mine penge nu. Hvad laver du herinde? Oh my god. Jeg var inde for dig. Det står i døren som om... Hvad laver du her? Jeg skulle lige sige, at jeg taner. Nej, jeg er i gang med at få varmen. Se, oh my god, yeah, jeg fik penge. Nå, pludselig i en big bag. Okay, nu er det yoga. Oh my god. Hvad er du gang i? Hvad laver du? Det er meningen... Det er meningen, man skal slappe af i yoga. Okay. Hvor er du henne? Mads. Mads. Bye bye. Hvorfor ruller du rundt? Og hvis I er sådan forvirret over, hvorfor jeg taler dansk i den her video, men i mine andre videoer er sådan så tager jeg engelsk i min short video, så det er fordi, at jeg kommer til at tale en lille smule dansk i min short video fra nu af. Men jeg kommer også til at lave nogle engelske videoer og nogle danske videoer, for jeg synes, det er lidt... Same. Jeg synes, det er lidt nemmere. Ej, hvor er det der? Men jeg synes, det er sådan lidt nemmere. Både for dem, jeg skulle spille med, veninder, og hvad kalder man det? Champs? Jeg ved ikke helt, hvad man skal kalde det. What the fuck about it? Bestie! You're spinning me. Oh my god. Nej, jeg kan faktisk ikke. Hvad? You're spinning me. Jeg går hurtigere end dig. Hvad laver du? The Squid Game. I played these games before. I said I played these games before. Hvad? Nå, rød, grøn, stop. Oh my god. Bro, det er mig, der står. Nej, det er mig. Okay, vent lidt på det, vent. Nej, den her væg er bedre. Okay. Nej, Mads. Kom her hen. Okay. Sådan der. Står der helt hen, vent. Okay, vent. Rød, gul, grøn, stop. Rykkede du dig? Står der i hovedet med det her. Nej, du rykkede dig! Nej, du rykkede dig! Du rykkede dig! Yeah, I know. Du rykkede dig! Nej. Oh my god, jeg kan virkelig ikke lide den her del af den. Fordi sidste gang jeg prøvede den og sådan noget, så gav den mig sådan helt aflang herinde. Vent lidt. Det er vand. Giv mig lidt noget vand. Jeg skulle tage en papirskop. Okay. Skal du have noget vand, Mads? Skal du have noget... Skal du have... Oh my god, så drikker jeg det selv. Anyways. Okay, nu laver jeg mig lige noget yoga. Det er ikke yoga.
virkelig ikke yoga. Aku, saya. Og det er mere sådan en ninja-stilling. Prøv at se. Ikke det her. Mit hoved. Ja. Ikke det her. Det her. Nej, ikke det. Det her. Ja. Mads, han vil gerne vise mig noget. Hvorfor sidder du nede i bænken? Ja, fordi du skal spejle mig. Kom. Du sidder nede. Det ligner sådan en lille mor, du er bare sådan en lille barn. Prøv at vent. Det her, det er mit lille barn, Mads. Han er 4 år. Selvom du er ældre end mig. Anyways, man kan nemlig have ned til det her hot spring igen. Nummer 2. Hvor at herinde, der kan man... der kan man lige klæde om, så man kan komme tilbage ned i byen. Jeg faldt på vej ud af elevatoren. Mads han sagde, at han er faldet ud på vejen i elevatoren. Nej, tak. Det gad jeg ikke. Ej, undskyld, hvor er du henne? Jeg er i det omklædning. Du må fandme ikke komme ind. Oh my, hvorfor skulle jeg ville komme ind? Oh my god. Det var sgu da dig, der blev... Du følte mig bare i går, som du var helt forvirret og sådan noget. Men, I skal lige se. Oh my god, på lige vent. I kan ikke lige se det, fordi det er sådan lidt sløret, men på min trøje står der I'm so Julia. Jeg har Calvin Klein underbukser på, tror jeg. Det ved jeg ikke. Det er ikke rigtigt. Okay, anyways, jeg går lige ud for... Oh my god, kan jeg lade mit hår? Du kan selv få noget bedre. Ej, hallo, mit hår, ikke? Jeg har seriøst haft ret det, og jeg synes, det er blevet så smukt. Det er helt sindssygt. Prøv lige at se her, på hans trøje står der også I'm so Julia. Men på det vand. Du skal lige stå helt stille. Ja. Jeg gider ikke holde din hånd. Undskyld. Hey! Hvad? Nej, jeg gik væk fra dig. Oh my god. Kom. På det vand. I played these games before. Bye. Ja, jeg kommer med dig. Lobby. Gik du bare fra mig? Oh my god. Okay. Det ligner, jeg står ned mig i øjet. Anyways. Der er overhovedet ikke nogen her til at tage fra. Nu skal vi hen til den lille convenience store. Jeg tror, det er herhenne. En lille snemand. Du går lidt for langt. Ja. Og hvad er det der? Hvad er det? Mads, hvad er det her for nogen? Dem her? Nej, ikke, du skal ikke være på hylderne. Jeg smagte dem her i virkeligheden, og jeg kom til at proppe alt det der spicy. Noget i, så jeg sad sådan helt næsten grad, tror jeg. Det kan jeg ikke helt huske. Jeg elsker riskere. Jeg kan ikke lide bananmælk. Ikke mere. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så jeg har købt nogle vand og nogle nudler. Ja, jeg skal lige hurtigt have... jeg skal også have mig vand. Det er irriterende, det at spille ikke har salat. Eller bare sådan, du ved, de der salat, hvor man kan blande i selve. Bulldog ramen. Ja. Jeg skal bare have mig en normal vand. Sådan der. Jeg skal lige have det her lidt vand i min ramen. Hvor er du henne? Når du der? Get water in my ramen. Hey, væk med dig. Hvorfor kan jeg ikke få vand i min... Jamen, du kan ikke gå ud herfor. Hvorfor kan jeg ikke få vand i min ramen? Det kan du ikke. Hey. Hvorfor? Nu skal jeg noget. Jeg skulle åbne den. Nej, jeg vil gerne sidde på den hvide stol. Nå. Oh my god, prøv at se. Oh my god, like slay. Two cookies in the restaurant. Ej, det er virkelig realistisk, når jeg spiser på det. Nam. Big bag. Ej, undskyld. Anyways, lad mig prøve den her. Oh my god. Skal du have noget sushi nu? Nej, jeg har min egen, desværre. Oh my god. Prøv at se. Man kan sådan se ned i det. Den er sikkert mega spicy, den her. Undskyld, jeg bliver lidt stille nogle gange. Det er bare fordi, jeg er sådan overhovedet ikke til spicy ting. Men jeg skal lige se, hvad jeg kan få her. Og det er bare normalt vand, som jeg kunne få fra automaten gratis derovre. Giv mig lige noget vand igen. Jeg var det. Kom.
Nej, jeg er ikke færdig med min ramen. Jeg spiser den bare lige hurtigt. Bare vent. Bare lige. Skynder mig. Jeg har købt 3-4 ting, eller kan ikke huske. Nej, jeg har købt 3 ting, tror jeg. Nam. Bare vent. Ja. Der er en i mit hoved! Ej. Mads! Løb. Gør noget. Sæt du ild i mit hoved. Nej. Nu slår det med min vandflaske. Jeg slår dig lige med min vandflaske. Anyways. Jeg vil gerne op på toppen af bygningen. Rooftop? Ja, nej, rooftop. Oh my god. Der er sådan en klaver heroppe. Og Mads, prøv lige at kigge bag klaveret. Det er sådan en mini-skraldespand. Kig lige bag klaveret. Prøv at se. Se. Hvor er du henne? Hernede. Er det bare det? Jeg er blind. Jeg ved ikke, hvor... Jeg er nede på... du er dernede. Hvad er det der? Nå, det er en kat! Hvad er det nu, den hedder? Jeg kan ikke lige huske det. Det er overhovedet ikke det, den hedder, tror jeg. Vil du have noget vand? Kan jeg give den vandet? Nej, jeg kan bare drikke det, okay. Anyway. Jeg har lige pakket herop, fordi... Se, der er mere vingummi heroppe. Hvor er du henne? Du har bare sådan brugt ind i en restaurant. Nej, du skal komme herop på det her tag. Nej, det her tag, så skal... det skal herover. Og så herop. Okay, det var bare prøveforsøg. Sådan her. Se, der er en lille bitte hjemløs vingummi-bamse. Se, hvor sød han er. Vil du have noget vand? Nej, jeg kan stadig ikke give dig vandet. Kan jeg give dig det her? Ja, jeg kan sådan vaske ham. Vasker din crusty ryg. Så stille! Oh my god. Ja. Og din arm. Du er crusty, Mads. Så det lige tak. Nej, jeg ikke tror dig. Det lød som om du sagde tak. Jeg stoppede lige optagelsen, men han sagde tak bagefter. Hvem er han? Okay. Jeg kan desværre ikke kinesisk. Er det japansk? I don't know. Når jeg er på caféen. Ja, men nej, Mads, der er sådan en lille bitte hus. Er det mit hus? Kom du gå i caféen, der kan man få en milkshake. Milkshake. Jeg har også fået en salat. Ikke bare en normal salat. En rigtig salat. Jamen, er det den her café? Hvor er du henne? Ja. Nej, jeg er over i den her café. Hvilken? Siden af Spager på hotellet. What? Ved siden af? Nej, hvor er du? Herovre er bare det. Hvor er du henne? Herovre. Her. Når du der? Her. Hvor? Nå! Ham her, hans bod. Nå, du mener der? Oh my god, jeg er seriøst blind. Oh my god. Jeg skal lige have mig en... Hvad er en Ice America? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne have en chokolademilkshake. Jeg elsker chokolade. Oh my god. Milkshake. Skulle du ikke have nogen... Okay. Would you like a bowl of water? A bowl of water? Prøv lige at lyde, som om du er British, og så prøv lige at sige Potter. Harry Potter? Nej, Potter. Okay. Det ville være mærkeligt. Anyways. Ej, hvorfor sagde de? Jeg føler virkelig, at jeg kan smage den her i virkeligheden. Og jeg bruger for lang tid. Jeg bruger alt for lang tid ind på Roblox. Oh my god. Oh my god. Jamen, jeg så, der var et eller andet med en. Der var sådan en and ting-note herude. Bare lige på lige der. Girl, you are put. Hvad er det her? Snowdog. Hvad er det her? Se, jeg fandt den her lille and. Hvad gør den? Okay, wow. And. Jeg skal have flere ender. Prøv lige vent. Jeg prøver lige en and på bordet. Nej, and. Okay, den er fin. Prøv lige at blive det der. Nej. Prøv lige vent. Ja, and. Se. Ja. Jeg giver ham også en and. Ja. Vil du have en mere and?
Det vil jeg gerne. Jeg giver ham lige en and her. Nej, han faldt. Jeg prøver bare lige en and på den lille bakke. Anyways. Kom. Prøv lige en and ovenpå. Prøv lige en and ved hans båd. Alberte. Ja. Og by the way, altså mit rigtige navn, det er Alberte. Så ja. Og det er min kanal. Ikke hans. Så jeg er ikke en dreng. Oh my god, seriøst. Så jeg givet ham en lille and. Se. Du har bare set, den er sød. Nej, der. Hvad i alverden er det der? Her nu! Mads! Mads! Nej. Og... Hvad var det? Var det en reol, eller hvad? Hvor blev den af? Den forsvandt. Jeg fandt et stykke salat. Den minder mig om, at jeg skal have noget sundt. Oh my god. Du landte helt på vejen, Alberte. Hvad? Du landte helt på vejen. Det kan jeg overhovedet ikke forstå, hvad du lige sagde. Anyways, jeg går lige herhen. Oh my god, hvad er det her? Hvad sagde det han? Albums. Jeg tror ikke, man kan gøre noget herinde. Jeg er meget utålmodig, fordi I ved jo altså, jeg er meget, meget utålmodig. De har ikke noget kimchi. Hvad i? Jeg ved ikke, hvad jeg lige købte, men det ser lækkert ud. Jeg sætter mig herhen. Jeg sad med nogle andre piger her ved det her bord. Præcis det her bord for et par dage siden, da vi spillede spillet. Og jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg lige sagde. Hvis der er nogen, der taler det her sprog, eller kan oversætte det, kan I så godt lige sige i kommentaren, hvad det er, jeg snakkede om i det her spil. For jeg kan ikke se, hvad det er, min karakter siger. Ved du, hvad jeg siger? Oh my god, hvad må jeg sige? Hørte du, hvad det sagde? Ej! Alberte! Alberte! Det var seriøst ikke mig! Det vil jeg godt, men det er jo bare en figur, der gør det. Figur? Ja. Your avatar! Ja. Jeg går altså lige herhen nu. Jeg vil altså gerne lige herhen for at se, hvad man kan. Nå, jeg tror, hvorfor går du ud på vejen? Det er meningen, man skal gå. Vent lidt. Nå, jeg går på den rigtige. Anyways. Oh my god, jeg sætter mig lige på den her bænk, fordi mit ben er så... Hvor er du henne? Hvor er du henne? Ved du synes ikke, hvor jeg er henne? Hvor er du henne, Mads? Hvor er du henne? Nå, du er derhenne. Hvorfor er du derhenne? Nå, ikke noget. Nu skal jeg sidde på den her fine bænk. Oh my god, yay! Er du forvirret i dag? Get away. Er du forvirret i dag? Seriøst, ud af mit fjes. Er du forvirret i dag? Hvorfor skal jeg være forvirret? Du kan fandme ikke finde mig, bro. Oh my god, seriøst. Tal pænt. Undskyld alle sammen, hvis vi siger nogle små bandeord her nu. Som i det mener jeg Mads. Men du skal da være Mads, fordi jeg ved ikke helt, hvordan man cutter det ud endnu. Jeg er mega dårlig til CapCut. Når det gælder videoer. Ja. Oh my god, seriøst. Jeg skal lige hurtigt på at se, om jeg kan falde ned for den her snemand. Nej, det kan jeg ikke. Jeg prøver lige at se, om jeg kan falde ned for hans båd. Kom. Kom så. Mads! Jeg kommer. Undskyld, jeg skulle bare lige drikke noget af min vand. Du skal også prøve at falde ned her. Hvad? Bliv stille ved siden af mig, så skal du prøve at falde ned på samme tid. Se hvem der falder længst. Og 3... Nej, du skal lidt længere ud på kanten, så man kan falde. 3, 2, 1. Ej! What the fuck? Nej, okay. Hvis jeg gør det på den her side, så gør du på den anden side. Okay. Du kommer bare lige ud. Jeg kommer overhovedet ikke Jeg tror, jeg kom længere væk. Prøv lige vand. Jeg prøver lige at stå helt derude på kanten. Okay, det gør jeg overhovedet ikke. Du ligner en, der bare gav op på livet. Og nu gør jeg også. Prøv lige vand. Oh my god.
Oh my god, kan jeg lave helikopter nu? Hjælp, det er bare det herinde. Hjælp. Ej, Mads! Mads! Hjælp. Prøv lige at lave et eller andet post, imens du falder. Hjælp. Hjælp. Jeg så faktisk fast. Prøv lige at vente, jeg kommer og hjælper dig lige om lidt, Mads. Jeg kommer og hjælper dig lige om lidt. Ja. Det er Mads, han ikke... Mads, han kan ikke høre mig lige nu, fordi han er muted. Men nu kommer jeg til at... Fordi jeg ved faktisk godt, hvor han fandt den der ting, der han kastede på mig. Og jeg ved ikke helt, om han er kommet ud endnu. Men jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få ham til... Ja, lige der. Ja. Se, så fik vi lige det. Sådan der. Så, Mads, nu kommer jeg. Hvor er du henne? Er du stadig over i bordet? Hvad regnede jeg med? Anyways, det er sikker på, at vi bliver om den bil. Nå, skal jeg hjælpe dig med at komme ud? Skal jeg hjælpe dig med at komme ud? Ja. Prøv lige at zoome ud. Hvad? Prøv lige at zoome ud. Jeg zoomer ud. Du er så færdig. Hej, ja! Nej, så skete der ikke noget. Dang it. Kan du synes ikke på at reset? Du kunne overhovedet ikke komme ud, kunne du? Nej. Anyways, jeg falder lige igen. Pas lige på. Flyt dig. Wee. Oh my god. Jeg har synes det mest mærkelige klip, fordi hvis... hvad vil der ske, hvis jeg bliver ramt af en bil? Okay. That's the question we never ask. Anyways, jeg prøver lige at se, jeg vil gerne finde se, hvad der sker, hvis jeg falder ud af det her. Yay! Oh my god. Two besties on the floor. Nej, men jeg skal også lige have med ansigtet først. Nej, ikke. Men lidt. Fedt. Oh my god. Hej, Mads. Jeg kigger bare. Hvorfor kiggede jeg? Det ligner, jeg kiggede på din tær. Hvorfor ligner det? Kigger på din... Hell no! Det ligner, jeg skal tage visk dernede i øret sådan. Halløj, jeg skal lige viske dig noget. Kom helt tæt på. Jeg skal lige viske dig noget. I'm balding. Ej. Hell no! I'm not balding. Don't worry. Nej. Jeg kan ikke rykke mig. Ja, I'm the queen. Er det bare det? Prøv lige hurtigt. Nej, hvis du stille. Jeg skal lige se, om jeg kan smide en and på dig. Bare det? Nej, jeg skal lige smide en and på dig. Prøv lige vent. Du må lige vente. Jeg var snart stuk. Nå. Men det var egentlig alt for i dag, alle sammen. I kan se nogle af mine andre videoer, som jeg kommer til at lægge ud snart. Men det var alt for min første video, så jeg håber, I vil se med senere. Vi ses!